Hej kære mennesker. Jeg har lige gjort noget, jeg ikke plejer, og det er, at jeg har lyttet til Radio 24/7, en dokumentar, der hedder Hele Danmarks Guitar, som er en radiodokumentar, som er lavet af Iben Maria Zeuthen. Og ved I hvad? Jeg er stadigvæk ikke helt sikker på, at det ikke i virkeligheden er noget, de har aftalt. Jeg er sådan 60-40, fordi det er simpelthen, jeg har aldrig hørt noget lignende. Og det er meget, meget, meget interessant. Gita Nørby, hun har jo 60 års jubilæum i år som skuespiller, og hun har jo været med i millioner nærmest af film, og var altså hvis hun havde haft en Instagram-account, hvis Instagram havde eksisteret, da Gita Nørby, hun var ung, så havde hele Danmark, alle med en Instagram-account, havde fulgt hende. Hun var virkelig, virkelig populær. Men altså, hvis I skal et eller andet i 55 minutter, så hør den dokumentar. Den har min varmeste anbefaling, fordi der sker noget i den, der er så afsindig interessant. Og det, der sker, det er, at Zeuthen, journalisten, hun skal så interviewe, eller hun skal lave et portrætdokumentar, tror jeg, de kalder det, eller radiodokumentarportræt af Gita Nørby, og det inkluderer så, at hun kommer selvfølgelig med sit lydudstyr, som jo giver meget god mening, når man laver et interview med folk. Ikke kamera, det er jo radio. Og bare den måde, de starter på, hvor Iben siger, nå, der er fuld af hunde. Nej, der er kun én, siger Gita så. Det er meget, jeg har faktisk skrevet noter, som I kan se her på min anden telefon. Men det er meget, meget svært at gengive, så jeg vil lige prøve at give jer et par af de ting, som gjorde noget ved mig. Og så synes jeg altså virkelig, skulle prøve at høre den selv. Den er ordentlig lærerig. Og der, hvor jeg vil starte, det er, at det er lidt en pusseløjerlig timing, det her. Fordi vi jo i øjeblikket hører om hele denne her Michael Jackson-sag, som er kommet op igen. Og noget, et spørgsmål, jeg har ikke set dokumentaren, vil jeg lige starte med at sige, men noget, jeg virkelig, et spørgsmål, jeg har stillet mig selv flere gange, det er meget muligt, at Michael Jackson var pædofil. Lad os nu sige, at han var det. Eller han på en eller anden måde har forgrebet sig på de her børn, hvad end den historie er. Det, der stadigvæk undrer mig, ikke, det er, hvordan lader forældrene deres barn sove sammen med en mand, der alt andet lige er fremmed for dem? Det er mig simpelthen så svært at forstå. Og så var der et eller andet sted, jeg læste, hvor jeg mener, at moren til en af de drenge, eller mænd, der var drenge, dengang jeg havde udtalt, at når det er så stor en stjerne, så var hun blevet sådan starstruck. Og så havde hun på en eller anden måde lavet sin søn der sove sammen med Michael Jackson. Og det var svært at forstå, men det var altså det, der var sket. Og jeg tænkte, man skal simpelthen passe på, at man ikke bliver starstruck. Og jeg har mega tendens til at blive starstruck. Jeg har engang mødt Nick og Jay og sagt, at jeg er håbet, eller at jeg, hvad hedder det, at jeg kun fik støvsuget, at deres musik var årsagen til, at jeg fik støvsuget, og har engang sagt til Asger Aamund, det fløj også ud, at jeg håbede, at han blev meget, meget, meget gammel. Relativt upassende ting at sige til en mand på langt over 70. Nå, så jeg forstår godt sådan noget med at være starstruck. Der er også en historie med Martin Thorborg. Den tager vi en anden gang. Så jeg har stor forståelse for det med at blive sådan, af nogen. Og så går alt fornuft og evne til at formulere sig ud af vinduet. Og det, jeg synes kunne være interessant i denne her historie med Zeuthen og Gita Nørby, det er, at Gita Nørby, hun lægger virkelig, virkelig, virkelig stærkt ud med at være ubehøvlet. Og det, jeg synes kunne være interessant, det var, hvis Zeuthen havde sagt, hey, stop lige det der. Altså, jeg har ikke for at genere dig, vel? Altså, jeg er for at lave et interview. Gita, hun bliver meget vred over noget med, at Zeuthen, hun har nogle store mikrofoner med, og det er jo selvfølgelig for at kunne lave den bedste lyd. Og hun laver et kæmpe statut ud af det, at raser op hende der, Gita Nørby. Og jeg synes, det kunne være så interessant, hvis Zeuthen bare havde banket lige tilbage og sagt, ved du hvad, prøv lige at høre en gang, vi skal, det bedste udstyr er det her, jeg gider jo ikke sidde med en eller anden fucking dårlig optagelse, når jeg skal sidde og klippe programmet, vel? Prøv lige at høre en gang, det er simpelthen sådan her, vi gør. Jeg synes, det kunne være interessant at se, hvis Zeuthen havde presset lige så meget tilbage, som Gita gør. Det kunne være interessant at se, hvordan dynamikken så havde været. Og grund til, at jeg nævnte det her med Michael Jackson og Nick og Jay og alt det her, det er, at det kunne være sjovt at vide fra Zeuthen der, om hun kom ind ad døren med en slags,
jeg skal interviewe Gita Nørby, som jo må sige sig være et ikon i Danmark, og har jo altså er jo sindssygt dygtig. Og det fik mig bare til at tænke på, at det er, der er forskel på at have respekt for nogen og forstå, at man er gæst i deres hjem, eller have en erkendelse af, at de i en eller anden grad gør noget for en. For man kan sige, Gita Nørby, hun altså, skal jo ikke tjene flere penge, eller har jo ikke nogen interesse i, altså der er jo ikke noget i for hende i at blive portrætteret, hvor der er noget for Søjden i at få Gita til at stille op, fordi Søjden har et job, og hun skal gøre det her. Så jeg tænkte bare, at hvis hun var kommet med den kraft, hvad var der så sket? Og det jeg egentlig vil frem til, det er, at det er meget interessant det her med, at man har respekt for nogen, og en fornemmelse af, ligesom, hvordan rollefordelingen er, og samtidig så accepterer man ikke ubehøvligheder, og Gita Nørby er ubehøvlet, vil jeg mene. Men det jeg også synes er interessant, og derfor jeg gad godt, hvis I gad høre den der dokumentar, for der er noget i mig, der tænker, Gita Nørby prøver at prikke hende der Søjden ud. Og altså, jeg synes, hun stikker så meget til hende, at man tænker, eller jeg tænkte, Søjden, du må sgu da sige noget til hende, den dumme kostmand. Altså, det kan godt være, at du er journalist, og det kan godt være, at du er på besøg, og det kan godt være alle mulige ting, men sådan der behandler man bare ikke andre mennesker slut fucking færdig. Det synes jeg kunne være interessant at se, hvad der så var sket. Nu skal jeg lige se en gang her, der. Gita Nørby, hun siger blandt andet, og hun siger det meget sådan groft til hende der, Iben, hun siger, du har ikke nogen umiddelbarhed, du glemmer ikke dig selv, vær mere generøs, der er ikke noget smil i dine øjne. Og så siger Iben, som jo sandheden er, jamen jeg er jo bange for dig. Og jeg tror simpelthen, nu skal jeg lige passe på med, hvad jeg siger. Nu må I forstå det her rigtigt. Jeg tror ikke, et voksent menneske må være bange for et andet voksent menneske. Og det kunne være sjovt at vide, om det er det, Gita, hun reagerer på. Hun vil ikke have en. Hun vil ikke have, at der er en, der finder sig i Altså, Gita vil ikke have, kunne jeg forestille mig, en, der finder sig i Gitas dominans og overfusning. Jeg håber, I kan følge mig. Jeg kunne godt tænke mig at vide, om Gitas reaktion egentlig skyldes, at hun prøver at prikke så meget til Søjden, for at få Søjden til at sige, nu holder du kraftedme med din kæft, og laver det her interview, som du er gået med til. Og ved du hvad, du har fandme været skuespiller i 60 år, hvis du ikke kan klare 1,5 meter mikrofonstang, så må du eddermame lige tage dig sammen. Det kunne være interessant at vide. Meget interessant at vide, synes jeg. Noget, I også skal lægge mærke til, hvis I lytter til programmet, det er, at Gita Nørby, hun taler om sin mor, og hun taler om, hvordan moren, hun var voldsomt dominerende og kontrollerende, og det gør Gita jo også, hun begynder at brokke sig over det udstyr, der er med, og alt muligt halløj. Og det er så skægt at høre, at den måde, hvorpå Gita, hun beskriver sin mor og hendes façon, hun gør præcis det samme selv i den konstellation med Søjden. Og det var derfor, at jeg har lidt en mistanke om, at det her måske i virkeligheden er et setup. Fordi det er næsten så tydeligt, at det er svært at forestille sig, at det ikke er i virkeligheden. Lad mig lige se en gang. Ja, jeg tror egentlig, at det var det. Gå ind og se den. Gå ind og hør den. Og så lad mig høre, hvad I synes om den. Jeg synes virkelig, det er et interessant fænomen, det her.